Berettermodellen bruger man, når man skal analysere noveller og film, men vi bruger den også, når vi skal forberede til at skrive en historie. Alle tekster eller film har en spændingskurve. Det er den, vi ser her. Ups. Og historien starter her med anslag. Anslaget, det er her, man skal fange læseren. Man bliver en lille smule spændt. Det er starten på historien, og det skal være sådan, at læseren eller den, der ser filmen, har lyst til at fortsætte. Præsentationen, der får vi noget at vide om hovedpersonen, det sted vi er, hvor er vi henne, hvem er der, hovedpersoner og bipersoner. Uddybningen, der hører vi så mere om, hvordan de personer er, hvordan de handler, hvordan de taler med hinanden, og det er her, at man skal være rigtig opmærksom på, don't tell it, show it. Vi får måske også, I kan se spændingskurven går lidt opad, en idé om, hvad der er på spil her. Hvad er konflikten? Og konflikten kan være store ting, men det kan også være små bitte ting. Det er her handlingen for alvor begynder. Hvis vi tager Rødhætte og Ulven, så i uddybningen, der er vi der, hvor ulven narrer. Vi har hørt om Rødhætte og Ulven, hvor ulven narrer bedstemoren. Så kommer vi til point of no return. Det er det punkt, hvor at der kan personerne aldrig vende tilbage og blive ligesom da vi startede. Der sker et eller andet her, der gør, at tingene bliver anderledes. Point of no return betyder, at et fly, der flyver på et tidspunkt, så har det ikke benzin nok eller brændstof nok til at kunne flyve tilbage til der, hvor det kom fra. I Rødhætte og Ulven, der er point of no return, der hvor ulven æder bedstemoren. Der kan vi ikke gå tilbage i historien og sige, bedstemoren er der, og hun er syg og ligger i sin seng, fordi ulven har ædt hende. Så begynder spændingskurven at stige her. Det er konfliktoptrapning, hvor at vi ved, der skal ske noget, og vi som læsere har vi sådan en idé, men det kan være, der sker det og det, det kan være, der sker det og det, og at der er en eller anden konflikt, der skal løses. Her, hvis vi tager Rødhætte og Ulven igen, det er i konfliktoptrapningen, hvor ulven eller Rødhætte, hun spørger, hvorfor har du så store øjne, bedstemor? Jamen, det er fordi, jeg bedre kan se dig. Hvorfor har du så store ører, bedstemor? Og så videre. Sådan spændingen stiger og stiger, for som læsere ved vi godt, det er ikke bedstemoren, der ligger der. Og at der kommer til at ske et eller andet. Klimaks. Det er der, hvor det er lige før det afgøres. Lige før, at der sker et eller andet, hvor historien, hvor vi får løsningen på historien. Der er brug for en løsning. Og i Rødhætte og Ulven, der er klimaks. Ulven har et Rødhætte. Og jægeren kommer forbi, skærer maven op på ulven. Så der kommer en løsning på den konflikt, der har været. Og så falder spændingskurven til udtoning, hvor historien slutter. Det kan være, at vi får en forklaring, stille og rolig forklaring. Det er her bedstemoren og Rødhætte, de kravler ud, og at vi får en løsning på konflikten. Og
en afslutning på historien.